tænkt over, hvad der skal ske med dig, efter du er død? Nej, det tænkte jeg nok. Det har jeg nu svaret på. Kom ned til os, den lokale bedemand i Svendborg. Vi har alt lige fra kister til at blive spredt ud over havet. Lad mig demonstrere. Lad mig demonstrere begravelser. Hvad er det egentlig, vi skal med det her lys? Jeg troede, vi skulle lave reklame. Ja, lad mig demonstrere. Vi har selvfølgelig også brænding. Nej, det Vi har selvfølgelig også hjælp til de pårørende. Kom her, ja, jeg forstår godt, hvad der er galt. Jamen, det er ærgerligt. Hold så væk, Rav. Så, det skal nok gå alt sammen. Og vi er selvfølgelig altid klar til at modtage dig med åbne arme. Okay. Værste medarbejder ever. Det sidste farvel. Til en god pris.